you came, where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the... Hej, velkommen til det episode 2 på YouTubers Live. Det er på The Blood Mickey Mouse. Og i dag, der skal vi prøve så hurtigt som at flytte hjemmefra og købe nye udstyr. Så det kommer op til handen i dag, og som I kan se, Surprises 2056, og så Seer 9735. Jeg synes bare, vi skal komme i gang med at lave noget. Hvad dag var det nu, det der gaming wall var? I won 10. februar. 27. testdata. 31. januar. Fuck, det er jo snart om lidt, mand. Åh, det er samme. Altså morgen nu. Ja, vi går lige i studio. Går i skole. Studio almost nothing this week. How to this week is better. Ja. Er det allerede dag nu? Vi sover altså. Opgradier. Se hvad vi kan opgradere. Det venter vi med til. Skal lige se. Det står der ikke mere. Fast impatient. Amen for helvede. Rapperer for 22.
Hvem er han nu? Opgå der. Lad os komme til at ses, mor. Jeg kommer aldrig hjem igen. Failed. Se tal, mand. Nej, det mener du ikke. Seriøst. Test. Nej. Ej, det mener du ikke. Mener du ikke, mor? Og tak. Får jeg min computer igen. Det er fuck, mand. Testdata 28. februar. Jeg må heller komme i gang med Jeg tror bare jeg arbejder indtil den kommer helt op på grøn. Jeg skulle have lige været i skolen, mand. Oh my fucking god. Åbenbart skal jeg afsted igen. Denne episode kommer nok til at være lidt. Så er det bare sjovt for os begge to, jo. Er han blevet bedre, eller hvad? Ja, god. Okay. Dansk ikon. Uden gave. PlayStation, fedt nok. Er den der? Idea was to restore the Christian. Hvad skal jeg bruge det til? Skal jeg ikke bruge til en skid, eller? What the fuck, et nyt spil? Det skal fandme spilles. Nå, det spiller jeg lige med. Gameplay. Spiller.
you start recording. You destroy. Ah, fuck that. Loading screen. I will addict to their piss, man. Musikintro, fedt nok. Seriøst, kom til, den er også god. Simple goodbye, okay. Nu er det dag. Arbejde. Eller, skal gå i skole. This is the shit down. Come on,
fuck er det der gaming world, mand? The gaming world, man. What the fuck? Så meget lige inden for det. Jeg håber, I kan lide. You're starting weekend. Åh, oh, det skulle have været... Nå, man kan jo se. Fuck, hvor er dum. Meget godt for CC'erne. 4.000 surprise. CC'er 27.000. Det er sgu meget fint. Taget min computer. Fuck ham, man.
træt, mand. Jeg tror kraften vil besove dernede. Vi skal bare hurtigt som muligt komme hjem til vores egen lejlighed. Så mange penge som muligt, og så kan vi købe alt muligt fedt udstyr, når vi kommer hjem til vores nye hjem. Hver gang der er morgen, så vil jeg bare få en skide, tror jeg.
det kunne jeg ikke lide det der. Ej, Mr. CEO. Det var måske lidt dumt at lave en første impression på den her kundestrik. Nej. Lige at arbejde om natten. Får han skider? Næh, kram. Fedt.
lige, hvor lang tid den vil komme til. Jo, jeg har bare været indtil jeg kommer ud og flytter ud af min mor. Så lang tid optager jeg. Thank you.
altså. Yeah.
sgu da bare, for det er blot Mickey Mouse, mand. Mickey Mouse! Yes.
what score am I on? Yeah.
okay. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver ved med at trykke på den. Jeg har lige ved penge til det. 23. marts. For helvede. Jeg kan lige vel ikke nå det. Hold op, 13.000 survivors og 135.000. Hold da bare kæft, mand. Thank you.
bare til test nu? Nej. 3 dage fri fra skole. Fedt.
lad mig komme for mig for helvede. Thank you.
Sidste eksamen, og så vil jeg lade være med at gå fra skolen for nu af. Thank you.
Okay, jeg har nok ikke plads til at spille spil, mand. Fuck, sidder den hen så hen. Nå, der. Kan man ikke rykke på den? Nå. Nej, mig. Tryk jeg ikke på den der. Nu går den ud. Ready, very good.
skriver. Det er åbenbart.
What the fuck? Fuck alle de levels. Han flytter ud. Fordi I så med på den her video. Jeg håber I kunne lide den. Like eller dislike. Og så surprise. Sub hvis I vil. Så kommer der en gamer video hver weekend. Men jeg håber I kunne lide den. Vi ses snart igen. Jeg håber I kunne lide det. Bye bye. Med Mickey Mouse. Og ved du hvad? Mickey Mouse vil faktisk også gerne sige noget. Mickey Mouse elsker jer. Farvel. Hej.